Velkommen til Duff Fitness TV. Ja, det står. Hvad hedder du? Det er lige meget, vi kaster os bare ind. Vi står midt ude i Anker, og vi er i gang med at træne. Vi står midt ude i Anker. Ja. Anker Gym. Pip. Sådan er det. Så jeg så faktisk vi godt... er i vildmarken i dag, og vi skal ud og filme ting. Ja, der står vi har taget et vildt dyr med. Ja, der står en vild krav på derovre. Ja, jeg har sådan en kran med. Hvad er du? Jeg er en ko. Nå, en ko. Vi skal lige have trænet igennem, inden vi skal spise KFC. Ja. Fordi det er det, vi skal i dag. Vi skal lave FF Fitcher Macros med KFC i dag. Din største drøm her i livet. Bodybuilder! Different, this the seven seas. I deal with life different, make that lemon squeeze. Went off with my style and identity. Better bounce back and get the cheddar cheese. I guess that's why they envy me. On track, now we going way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up. Stay up. Counting all the way up. Counting blessings, yeah, you know we pray up. Way up, pray up. On track, now we going way up. Going way up. I got his band like I'm Barry Bonds. Running through the money, but the money's long. I don't love it, but I need it, keep it coming on. Only family, me and friends, we don't get along. I put that on my name, that I put them on. I put myself on stage and say sing along. I might book a session, do 100 songs. I'ma let you hear them just to prove you wrong. Nå, det var sgu lige lidt træning i kulden, selvom det er ved at være forår i luften, så er det forår, stadig, så er det stadig jævnt koldt. Der skulle være shorts i morgen, ikke ved det. Så men lad os få hentet noget kylling. Så landede vi sgu ind i byen. Wow. Og har fået taget bad og er klar, så nu skal vi have hentet noget kylling. Jeg glæder mig til at prøve at nyde det her. Sidst kan det være fandme klamt. Ja, vi skal virkelig nyde nu. Det er delightfult. Ja. Yes, vi har lige 10 minutter inden vi får mad, så nu kommer der lige random facts om KFC. Og så har Kim en sindssygt god historie om dengang han var i Afghanistan. Yes, så nu tager Kim lige over her, mens jeg finder facts. Ja, det er super. Altså, vi var så heldige, vi boede nede i Camp Bastion nogle gange. Vi boede mest i Price, men en gang imellem var vi i Bastion. Og det var en kæmpe militærlejr, hvor der var engelsk, amerikansk, afghansk og dansk afdeling. Og hvis man havde lidt tid, så kunne man køre i den... amerikansk afdeling, hvor de havde sendt to containere ned og svejset dem sammen og installeret en ønskebrønd. Så var der hed en gang frosne kyllinger med og nogle medarbejdere, og så kunne man altså gå ned og bruge sin dollars på at købe frityrestegt kylling. Og vi åd singer meals, og vi åd mange af dem. Jeg vil gerne give skud ud til Skovlunden Benjamin for at have 8 singer meals på en dag. Det synes jeg var lidt respekt, når man blev træt af cookhouse, men det var bare fedt det der med at få. Ja, burger, fritter, døb og en dåskola dernede, i stedet for altid i cookhouse, selvom cookhouse også var lækkert. Så har vi KFC, Wikipedia. Fun fact. Kentucky Fried Chicken. Hvis I ikke skulle vide det, eller hvis I ikke vidste det, så hedder det, står det for Kentucky Fried Chicken. Skal I fandme høre med. Grundlagt i 1930. Yes, og fra 1952 kunne man lave franchise på det. Det betyder, at du som ejer af en eller anden fucking restaurant, så kan lave franchise, og så kan sælge KFC i din egen bæks. Grundlægger, Harland Sanders. Yes, der kører Robertsen. Okay. Så vidt jeg husker. Yes, jamen Harland Sanders, han grundlagde det. Hvad hedder det? Og de holder til Louisville, Kentucky, USA.
produkter, friteret kylling. Hold da kæft, mand. Der er 22.661 restauranter af KFC rundt i hele verden. I 160 lande. Okay, og det er åbenbart samme ejer, det der Yum Brands, der ejer også Pizza Hut, Taco Bell og Wing Street kæderne. Jeg ved ikke, hvad Wing Street er. Jeg hørte om Pizza Hut og Taco Bell, jeg ved, der er. Jeg ved ikke, om Taco Bell er i Danmark. Jeg ved, der er i Tyskland, så vidt jeg kan huske. Okay. Jeg har ikke prøvet det nu, men jeg vil rigtig gerne prøve det. Ja. Hvis I synes, vi skal lave en video med Taco Bell, så... Skal vi til Tyskland? Ja. Husk at like, ikke? I 1940, der blev ligesom anerkendt for den her originale opskrift, og det består åbenbart af 11 herbs og spices. Hvad fanden er herbs? Det er jo krydderurter og spices. Forskellige krydderier og krydderurter. Ja, i forhold til den hemmelige opskrift, så er det salt, peber, og så resten af tingene, de står derhjemme på krydderihylden, men de er ikke uddybet. Altså, vi kan gå ind og kylling. Ja. Two bags. Lad os gå op og få lavet det. Line up. Nå, velkommen til. Ja, vi skal lige. Så. Yes, og grunden til, at vi sidder i køkkenet i dag, det er fordi, der var optaget nede i konferencerummet. Her er KFC's bud på kylling nuggets. Det er dig, der ved, hvad det er. Ja, altså det hele kommer til at stå på skærmen. Det ligner lidt hinanden. Det minder om chicken tenders, og så har vi fået kylling nuggets også. Ja. Så vi har fået lidt en blanding af McDonald's og Sunset. Ja, jeg vil sige, det er første gang, vi ikke kommer i mål på frugt og grønt og kostfiber. Ja. Og den vil jeg lige disclaim for far. Vi ved ikke, hvad der er kostfiber i maden, fordi det og fremgår ikke af hjemmesiden. Men jeg kan sige, at vi kommer i hvert fald ikke i mål, fordi der er ikke rigtig så meget fuldkorn her. Egentlig er der en masse andet lækkert. I forhold til frugt og grønt, der kunne vi godt have kommet i mål, hvis vi havde kørt coleslaw ned. Men problemet er, at der er simpelthen så meget mayo i den coleslaw, så ville vi bonge ud på en anden parameter. Fedt. Ja, og vi ville gerne prøve noget forskelligt. Og så meget salat. Så vi gik lidt på kompromis, men vi gik ind, vi gik efter masser af protein. Og så kalorier. Ja, så prøvede vi at holde fedten nede, ikke? Ja. Og der kommer selvfølgelig makro og kalorier. Yes. Kæft, der er meget dressing her. Jamen, det var også sjovt, men den er ret let, den her. Det var den letteste. Det var balsamicoen her. Ja. Det ser heldigvis ret frisk ud. Ja, okay, de har taget lige op af en pose eller sådan noget. Ja. Det er det. Det er også, altså det er mandag, ikke? Det er leveringsdag. Det er der, man normalt, ja, det ved jeg godt. Jeg har i hvert fald ikke selv skåret det her, det er helt sikkert. Nej. Jeg tror faktisk, den er okay, den her salat her. Det ser da ikke helt grimt ud. Jeg synes, den ser frødret noget. God dressing. God kylling. For tyrestik kylling. Er det optimalt? Nej. Bedre end alt med andet. Ja. Det smager fucking godt. Det smager vildt godt. Jeg har faktisk lige haft pose over og slået over KFC indtil nu. Ah. Kvaliteten og servicen er bedre. Altså, de har som sagt bestik med. De er skide søde med. Ja. Og igen har jeg lagt mærke til, at vi går udenom pomfritterne. Okay, det er den, hvis jeg rate den her salat, jeg synes altså, kan du få en meget bedre salat, hvis du går den på lige om hjørnet til billigere penge, tror jeg. Ja, der kan jeg godt. Ja, det har Mikkel har betalt. Jeg ved ikke, hvor meget jeg kan få. Jeg vil skide på, at vi gav 60 kroner for en skide salat, umiddelbart. Det er mit primært lige umiddelbart bud. Så hvad med at vælge en salat, kan jeg sige. Der kan du virkelig få nogle virkelig, virkelig lækre alternativer. Især hvis du er i byen, hvis du er i København. Alle mulige andre byer også. Altså sådan salat, bare bagel, bare et eller andet. Ja, eller Vedo. Weedo food. Nå ja, Weedo food, det har jeg aldrig brugt. Jeg tror ikke, det er en skide bedre, som rent ernæringsmæssigt. Jeg tænker, det er smagsmæssigt. Det smager pissegodt. Jeg tror ikke, rent ernæringsmæssigt, det er et bedre alternativ. Jeg tror, du følger selv, hvad du er i, så du kan bare... Nå jo, men jeg synes, der er mange af de ting, jeg har set, at det ser fandme kalorietunt ud. Ja. Og jeg synes, de videoer, jeg har set, der er det... Der er selvfølgelig nogle pre-made, men det er meget blandt selvskridt-fænomenet med salat, ikke? Altså, hvis du bare gerne vil have iceberg-salat og kylling, så kan du vælge det. Og hvis du gerne vil have låst ost og dressing på, så kan du også vælge det. Og der vælger du sådan til, hvor tungt det skal være. Jeg ved, at vi spiser så mange af den der gang. Det er den, du har fået som jeg lavede en 10.000 kilo challenge før. Det var den første video, vi lavede. Hvor er det videoen, den ligger? Den ligger lige ved side af der. Hvad er det for tid, at det er? Når jeg sidder her, når jeg tænker på, den sidder herovre. Ja. Herovre. Det her, det er den originale krydderiblanding, som vi ævler så meget om. Det er altså kommet til at grave i. Jeg synes, det er ekstremt overrated, det der. Åh, det smager godt. Ja, det er sådan, det ser. Er det fordi, når man bestiller et stykke kylling, så får man bare et stykke kylling? Ja, ja. Det er lige præcis det, jeg går udenom på alle kyllinger. Det er lov. Ja. Jeg er på... Jeg ved sgu ikke, hvad stykke det er. Overlov. Ja, det tror jeg også. Det er underlov, ja.
Og jeg siger positivt over, for når jeg kun skal æde en af dem. Lige for ønsker på dem ned i Kims mave. Mm-hmm. Nå, så er der tenders, og der er noget bites, og så er der en singerburger. En singerburger var så dagt en af de få ting, der var på vores Afghanistan-menu. Den var ikke så bred menu. I den så var det helt for tyrestegt. Hvor burgeren? Ja, jeg tænker, vi skal få den, mens den er varm. Den er meget basic. Det er en frityrestegt kyllingburger med salat og mayo. Og en sesambolle. Det er et kedeligt iceberg, det går meget hjælp med. Skud til Isar 14 fra Holm. Bollen er lidt spicy. Jeg tænker på, det bliver sovs. Det prøver, at det ligger i mayo. Og det minder rent faktisk om et helt stykke paneret kylling, det her. Det, der undrer mig lidt, er, at de ikke har noget kylling uden panering. Jeg kan i hvert fald ikke finde deres menu. Sådan en nederen bakke. Mm? Det er lidt nederen bakke på tyrestegt stykke kylling. Ja, altså på grillen eller et eller andet, ikke? Ja, jeg vil også se den. Tværsnit af en singerburger. Men det er jo lidt, der hedder fried chicken, hvis det var stegt jo. Så kan man jo sige, at de holder true på deres koncept. Jeg synes, det er sgu ikke rigtigt, den er råd over det her. Jeg tror, jeg glæder mig til med det der kylling fra kylling. Jeg tror, det er dem, jeg vil komme derfor. Jeg synes jo, det her koncept med en bucket, det er så ærk amerikansk, som noget kan blive. Hvor man bare sidder med en hel bucket of fried chicken. Jeg skal ikke holde YouTube. Nu ser jeg jo ikke rigtig Super Bowl, desværre. Men jeg kunne godt finde på, at tag noget kulturen derfra. Bare æde? Nej, men de har en kultur. Mange af dem spiser fried chicken. Og spiser de gulerødder og selleristave med ranch dressing. Og så selvfølgelig øl. Så hygger man sig med det. Jeg kan ikke helt gennemskue, om det her det er hakket. Det er som fars bøf, eller så er det stykke kylling. Jeg tror sgu, det er stykke kylling. Korrekt, ja. Okay. Det er fiber herovre, kan jeg se. Jeg husker den som en del mere fed, den vi fik i Afghanistan. Men det var så også en amerikansk udgave. Jeg tror, der er forskel rundt i verden. Jeg ved, der er grænser for, hvor meget fedt der må være i kræfrakbarkeret mad. Hvad i Danmark? Ja. Ja. Også i forhold til transfedt og sådan noget små. Ja, det tror jeg ikke rigtigt. Amerikanerne de havde så mange regler for. Ikke i Afghanistan. Jeg kan huske, den der singerburger, det var altså et... Altså meget fedt kylling også. Det synes jeg ikke, der var i den her. Så var det filet bites og nogle andre bites. Altså, det er jo dem fra Sunset, dem der. Mm. Ja. Kunne prøve at rate det. Sådan generelt, det her mad. Sådan helt generelt, så synes jeg ikke, at det her det er noget, jeg synes jeg meget hurra for. For det første er det dyr. Ja, det har været en dyr omgang, det her. Smagen, den er ikke helt vanvittig. Nu skal vi til at smage de her kyllende stykker, det håber jeg, at hopper det lidt. Jeg synes, at det er, jeg vil gå derned for, hvis det nogensinde er. Men ellers så vil jeg aldrig nogensinde prioritere KFC egentlig. Men som virkelig synes, det er nice, så skal man da gøre det igen. Ja. Nu er det tredje gang, jeg prøver. Første gang, det var i London. Jeg synes faktisk, de små børger her, det er det bedste, jeg har fået indtil videre. Ja. Med tre gange har jeg prøvet det her. Den første gang, det var i London, som sagt, på en studietur. Da jeg gik i, jeg tog en HF, dengang jeg skulle gå i gymnasiet. Det var en dårlig skid. Jeg vidste ikke, hvad fanden jeg ville med mit liv. Det fandt jeg først lidt ud af, dengang jeg var halvvejs igennem andet år, den der. Det tager kun 2 år, heldigvis for det. Så skulle vi så som led i den der skide uddannelse, som studietur. Vi skulle lege gymnasieelever. Vi skulle til London. Så der var selvfølgelig en KFC, og det var ikke i Danmark på det tidspunkt, så det skulle jeg prøve. Og der synes jeg heller, at det var noget vanvittigt. Jeg synes, det var hyped til noget, jeg ikke synes, det kunne være. Og så skulle vi så prøve det der 10K-challenge herhjemme. Jeg synes bare, det var endnu mere klart, for vi skulle have 10 stykker, der var sådan en spand der. Ja, det var for meget. Det synes jeg bare ekstremt ulækkert, hvor jeg synes faktisk ikke, det er så lækkert. At det er jo for det, vi bare er noget kylling. Jeg synes egentlig bare, at det er nogle skide... Det er jo bare nogle lov. Jeg har fået lidt spice mix, som jeg heller ikke synes, den er helt sindssygt godt, men det er bare min personlige holdning til det. Burgeren var ikke noget bra for. Altså, det var lidt slatten iceberg-salat. Nogle ting, jeg kan rigtig godt lide. Og nogle ting, jeg synes, jeg er lidt tamme. De her små bites her, hvis jeg fandme er gode. Og jeg synes, det bedste ved, det var det der kyllingstykke der med den originale marinade på. Det var stadig smagt bedst, det der med benene, så knæver det af. Nej, jeg synes heller ikke, det er noget, der er en liga for sig selv. Det er rigtig rigtig her. Og jeg synes, det er pisse godt, dem der, synes jeg. Må lige skrive dem op på skærmen. Du skal rate de forskellige ting. Hvad siger du så? De her små børger der. Det er fucking hot pick. Prøv at bruge her. Mikkel er ikke så glad for stærk til. Altså i forhold til, man skal rate det for, hvad det er. Jeg plejer at have noget rate imod. Jeg synes, gold standard inden for det her. Det er sønt. Ja, men i forhold til, nu snakker vi kun kylling. Nå. Altså jeg vil sige, jeg synes faktisk, at Sunsets tænder sig bedre end dem her. Ja, det synes jeg også. Altså de her, det er Sunsets, der er vi oppe på en 8'er eller sådan noget, ikke? I min verden. Så dem her, de ligger på 6,5-7'er. Stadig gode, men de er ikke lige så højt at bringe. Det vil sige, det jeg synes, der var bedst, det var det der hele stykke kylling der med knogler og det hele. Det synes jeg havde med var et godt stykke frityrestegt kylling. I forhold til, som man tænker, det er paneret, det er frityrestegt, der er masser af smag i, det er masser af saftigt. Altså, der er jeg oppe på en 8,5 lige, jeg synes, jeg havde med var, jeg tænker, det er svært at lave et frityrestegt stykke kylling med ben bedre.
Så skal man virkelig være dygtig og kredse om det på et niveau. Det synes jeg var godt. Burgeren var også, altså. Den var ikke så god som i Afghanistan. Nu var det tør. Det må en burger bare ikke være. Man var meget præg af, at de har pillet det der salat lige op en pose. Jeg er nok lidt biased på salaten, fordi der var jeg meget, meget, meget sulten, da vi startede med at æde. Og så smager jeg ting bedre. Det ved jeg ikke, om I kender det fænomen med, at man ikke spiser så meget, så smager det godt. Er der nogen, der har prøvet det over i USA, så må I gerne kommentere, hvordan det var. Om det var anderledes end herhjemme. Det har jeg en idé om, det er. Fordi jeg har nogle andre regler for det fødevarekvalitet og lønninger. Nå. Ja, de betaler ikke deres medarbejdere så meget, som vi gør hjemme, fordi de ikke har de samme overenskomster, har jeg hørt. Og det betyder så, at der kan være langt flere mennesker på arbejde til at drive den restaurant, og det betyder, at der er flere hænder til at holde lavere kvalitet. Det er også gået hurtigere, fordi der er mange på. Jeg kan ikke gennemskue, hvordan det er, det er lavet af. Okay. Ligner så, der er appelsin og mad. Ja, men jeg tog den, fordi der ikke er så mange kalorier i. Den ligner så, hvis der er appelsin og mad. Shit. Men jeg ved ikke, hvad jeg kan huske, hvad ned. Sweet Imperial. Hvad er for, det der er appelsin? Sursød sovs. Vand, sukker, der er ananas i. Ananas, peberfrugt, tæt, syre, yes. God blanding. Yes, men der blev ønsket KFC. Så har I fået KFC, if it fits your macros, gratis kostplan, you name it. Og nu har vi prøvet at få lort til at gå op. Rent ernæringsmæssigt der er det ikke til at gå op med grøntsager osv. Du kan godt ramme din protein osv., men fedt bliver sindssygt høj rigtig hurtigt. Ja. Så det må være konklusionen på det. Maden smager sgu fint nok. Altså, det er, ja, det er junk food, det går hurtigt. Ja. Er det fast food? Ja, fast food. Ja. Fast food. 10 minutter, så er det fast food. Min personlige holdning er, at jeg skal nok hellere gå en tur over på Mac'en. Det synes jeg smager bedre, og det er næringen sådan set også bedre, synes jeg. Ja, jeg synes også, det er frem på højden. Jeg er også glad for 7-Eleven, faktisk. Ja. Og der er også grund til, at vi vælger 7-Eleven de fleste dage. Selv. Altså jeg vil sige, for mig der er det her ikke, det er ikke en hverdagsting, det er ikke noget jeg vil nyde at spise hver dag. Det er sådan en gang om måneden, hvor man siger, nu skal jeg sgu lige have et eller andet lækkert, ikke? Hvor 7-Eleven synes jeg er fint hver dag. Jeg vil få for meget af det her, hvis jeg spiser det hver dag. Jeg vil sådan blive min smagsløg i kæde, så tror jeg. Det smager meget ens, ikke? Samme panering, samme kylling i forskellige stykker og former, ikke? Yes, jamen nu har I spurgt selv. I må meget gerne gå ned og kommentere, hvad vi skal tage fat i næste gang og lave en Fetcher Macros. Hvad hedder det? Sunset er lidt udelukket lige pt. Men vi har en plan, så hvis I gerne vil se det, kan I også godt kommentere, hvad fanden I skal sætte op med Sunset. Altså, vi synes jo, deres mad er pissegod. Vi synes bare, det er røværgerligt, at vi ikke kan få lov til at få noget ernæringsinformation på deres mad. For det vil gavne os, og det vil være fedt for jer at se, hvad fanden der egentlig er der i. Ja, og et slag for forbrugeren ved, hvad de indtager. Ja. Et slag for, at man ikke hemmeligholder det, når man har noget masseproduceret mad. Ja, de står selv og bager brødet, ikke? Og så slår de kyllingerne ihjel eller laver tenders. Ja, ja, for satan, det er jo rent, altså. Det er fra jord til bord, det der. Ja, ja, for fanden, at de laver også selv ost. Ja. De står faktisk og malker koen. De får også selv koen født. Ud bagved. Muuu, siger de. Ja, ja, det er bare queen herude, der står og... Du lader skærbåndlunds bøf. Jeg ved sgu ikke lige, hvor stor dit burger bliver, men jeg forsøger at ramme minimum 200 gram. De er friskakker hver gang. Ja, for satan, mand. Den er fandme lun, når den går over panden, ikke? Jeg ved, husk at kommentere og så videre. Og husk selvfølgelig også det der med, at mere larm vi laver, jo mere... Ja, og vi er næsten på 3000. Husk, at jo mere larm vi laver ind på vores kanal, jo mere favoriserer YouTube og viser vores content, og det vil vi rigtig gerne have, og så kan vi også lave noget fedt content at prioritere. Og så kan vi også prioritere at lave en masse fedt content til jer. Vi er næsten på 3000 subscribers, og det betyder sindssygt meget for os. Det er en kæmpe milepæl. Så hvis I ikke abonnerer endnu, så tryk på abonner-klappen og gerne en lille klokke, fordi så næste gang vi laver en fed video, så får I lige en notifikation på den. Og så kan I følge med. Vi laver en masse content herinde, og det er gratis for jer. Det eneste, som vi håber på igen, det er, at I vil like lort og synes, det er fedt og sådan noget. Fordi så laver vi noget mere fedt content. Så kan man være underholdt og sådan noget og gå på Sunset og kostplan. Det kan man så ikke, men man kan ikke gøre Kentucky Fried Chicken med kostplan. I må egentlig også gerne kommentere, hvis I synes, vi gør anderledes og bedre, for så kan vi tage det til efterretning. Ja. Ja, vi er stadig under udvikling. Ja. Det er en læringsfase. Det er helt viden. Ja, tak for i dag, ikke? Ses i næste video.